Hvor grøfter og åløb her driver gennem engene, er grænserne for Sengeløse Kommune. Sengeløse har fra gammel tid fået navn efter de mange søer og enge. Søengeløse. Her trives, kun 20 km fra Rådhuspladsen i København, et selvstændigt gammelt landbrugssamfund med traditioner for fællesskab og sammenhold. Men den gamle livsform trues af udviklingen. De gamle landsbyboere vil forsvinde. De gamle landsbyer mister deres særpræg. Derfor er det først og fremmest det gamle, vi her vil koncentrere os om. Således elskede Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Til Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Amen. Thank you.
Hvordan Sengeløse har set ud i gammel tid, ved vi kun meget lidt om. Men den store præstegårdshave kan måske give svar på nogle af gåderne. Pastor Jonsen ønsker selv at grave efter Sengeløses fortid, og mener, at der her i haven ligefrem kan have ligget en herregård eller en borg. Jeg tror da, at det er det muligt for, at vi kan have været der, ikke? Er det svinekogler, eller hvad er det for noget? Men det er selvfølgelig fra deres spor, dem der har boet der, ikke? Teorien om borgen har forbindelse med et ejendommeligt fortidsminde længst østpå i sognet. Syd for Vridsløse Magle, hvor den gamle Roskilde Landevej i sin tid gik, står der på en kæmpe høj et 3 meter højt granitkors, Snuppekorset. Det er fornyet flere gange, men oprindeligt rejstes det i år 1213 af en herremand, hvis hustru under en rejse fødte ham en søn her ved højen. Indhugget i granitten står: da Valdemar Sejr styrede Danmarks rige, rejste Eskil Snuppe Hemmingsøn her et Kristi kors. En ydmyg tak for sin hustrus lykkelige forløsning på dette sted. Eskil Snuppe boede på Bytteborg i Sengeløse. Borgen har antagelig ligget, hvor den nuværende herregård Katrine Bjerg er. På et maleri på Katrine Bjerg er skildret herregårdens historie og alle dens tidligere ejere. Her har man også vist, som historikere mener, at Bytteborg blev brændt af under en fejde en gang i begyndelsen af det 14. århundrede. Hvis vi går med Katrine Bjergs ejer, fru Kofod, ud i haven, kan vi se rester af voldgrave fra middelalderen. Og ifølge gamle optegnelser var Bytteborg en stor gård med volde og grave med vindebroer. Borgen kan have ligget her. Men hele området mellem Katrine Bjerg og Sengeløse var for blot få århundreder siden en stor sø, der strakte sig i hele sognets længde. Og hvorfor skulle herremanden have bygget sin kirke så langt væk fra sin gård? Der er nemlig næppe nogen tvivl om, at kirken er bygget af Snuppeslægten for 800 år siden. Inde i kirken findes en gravsten med navnet Margrethe Snuppe. Hun var en sønnedatter af det barn, der i sin tid fødtes ved højen. Præsten er ikke i tvivl. Han mener, at Bytteborg har ligget på det store flade plateau bagerst i præstegårdshaven. Står det til pastor Jonsen, vil hele haven blive gravet igennem, indtil spørgsmålet er afklaret. Men helt bortset fra den historie, så har den nuværende herregård været en helt dominerende faktor i Sengeløses historie. Det er ikke noget prangende gods. Meget er revet ned, en del er brændt, og ikke alt det nybyggede er lige kønt, men som helhed er der en egen ro og charme over de store avlsbygninger. Med få undtagelser nær hørte sognets bøndergårde og husmandssteder under Katrine Bjerg. Herregårdens jorder strakte sig til Vridsløse Magle og Vasby og langt uden for sognets grænser. En fremsynet herremand begyndte dog allerede for 200 år siden at lade fæstebønderne købe ejendomsret til deres jord. I taknemmelighed herfor rejste Sengeløsebønderne en mindesten, der står på Sengeløse Kirkegård.
Herunder gemmes støvet af Laurits Lassen, justitsrådet og herre til Katrinebjerg, født den 6. marts 1756 og her nedlagt den 16. februar 1823. Han var et redskab i forsynets hånd til mange gode gerninger, af hvilket den skønneste var, at Katrinebjerg godsets bønder er holdt ved ham ejendomsfrihed. Mindet herom vil en skønsom efterslægt bevare i taknemmelig erindring. Skyttegården var den første gård i Sengeløse, der fik selveje. Herregårdsskytten Lars Jacobsen fik lov til at købe den af justitsråd Lassen i slutningen af 1700-tallet, og overdragelsesdokumentet findes på gården endnu. Skyttegården er siden gået i arv fra far til søn gennem 200 år. Men det er ikke kun store bøndergårde, der præger sognet, eller prægede det førhen. Hvor Henning Pilevang har sin ejendom ude ved Hakkemosen, lå i slutningen af forrige århundrede et stort antal mindre husmandssteder og arbejderboliger. Hvor der nu kun er landlig idyl, var der for 100 år siden travl industri. Dernede i Hakkemosen lå landets største teglværk, hvor et stort antal familier tjente deres daglige brød. Det var gode teglsten, der blev lavet, men det var et slidsomt og dårligt betalt arbejde. Kort efter århundredeskiftet fortsatte teglværket som keramikfabrik. Forfatteren Morten Koch var en overgang direktør herude og blev inspireret til sin første roman. Men anden af Hakkemoseboerne, Oskar Jensen, kan vi gå en tur ned til stedet, hvor teglværket lå. Nu, mere end 50 år efter, ligger der kun enkelte ruiner af de gamle ringovne, og så naturligvis den store lergrav. Hele søen er gravet ud gennem en menneskealder. Store bygningskomplekser som Statsfængslet i Vridsløse Lille, Sankt Hans Hospital i Roskilde og Axelborg i København er bygget af sten herfra. Men der er stadig lervareindustri i Sengeløse. Den, der bedst har skildret tilværelsen omkring teglværket i Hakkemosen, Anna Larsen Moseløg, fik selv to sønner, der startede en fabrik i Sengeløse Mose. Fra et husmandssted på en lille moselod har Esbern og Lauke opbygget sognets største industri, hvor der nu laves stentøj til folk med god smag over hele verden. Lermassen bliver æltet i store tromler, inden den på komplicerede maskiner presses ud til tallerkener i forskellige former og størrelser. Drejeskivernes tid er forbi i den store produktion.
men på malerstuen kan håndværket ikke erstattes, hvis man, som her, forlanger, at hver eneste ting skal være et lille kunstværk for sig selv. Det pynter med en kat. Og hvad er en kop uden en hank? Og den skal helst sidde lige. Selvom produktionen er stor, er der stadig lige stor spænding om resultatet hver eneste gang en ovn bliver tømt. Hver eneste kop og tallerken eller fad bliver nøje vurderet og sorteret. Esben og Lauke deltager selv i produktionen fra morgen til aften. Når kvaliteten er godkendt, går varerne videre til pakkeriet og derfra ud i den store verden under mærket Dansk Design. Men lad os komme væk fra fabrikslarmen igen. I hele sognets længde strækker moserne sig som et stykke skøn, uberørt natur. Det vil sige, uberørt er den ikke. Nu kan man vandre en stille tur uden at møde et menneske, men sådan har det ikke altid været. I gamle dage var her hver sommer et mylder af travle mennesker, der gravede tørv til brændsel. De mange tørvegrave og søer vidner om den gang, der arbejdedes i moserne. En af dem, der kan huske, hvordan det var, er Otto Hansen i Sengeløse Mose. Otto er 86 år, men han har gemt sine redskaber, og han har lovet at vise os, hvordan det i sin tid gik til at grave tørv. Der kan stadig findes tørv i mosen, men der har ikke været brug for den siden besættelsestiden. Se, det første man gør, er at grave et hul til øllerne, så de holder sig kolde. Selv hunden har lært arbejdsgangen. Derefter skal den opgravede tørve jord æltes. I den store produktion havde man en hest til det, men til husbehov brugte man fødderne. Men Otto kan selv fortælle. Ja. Det var jo dengang, vi lavede tørv, og så tager vi jo græsførerne af, og så smider vi jo en bunke op på engen, og så har vi jo en trædebyr, og den stryger vi så fra. Og så ligger de jo på engen i en 14-dags tid,
Og så bliver de kejle. Det kaldes for røget tør. Og så siden, så bliver de jo sat op i bunker, i skruer. Helst i skruer, det var jo det bedste dengang. Vi kunne lave 3.000 om dagen. Det var kutumen altid. Så lavede vi en 3.000 om dagen. Vi fik jo 1.500 kroner, fik vi. Det var meget strengt arbejde. Det var det jo. Men der var jo mange af tjente brød ved det. Og det var jo godt sommerarbejde at være på mosen. Sammen med sine sønner kan Otto stadig grine af en god historie fra dengang. Men når minderne rigtig trænger sig på, snakker man bedst med en jævnaldrende. En halv kilometer længere hen ad vejen bor en gammel ven og nabo, og det er ingen sag at komme derhen, så længe jernhesten vil lystre. Yep. Nu er moserne blevet fredet, så den helt særlige stemning, der er hernede, skulle have mulighed for at blive bevaret. Men hvor længe? Hvis der gives dispensation til blot én stor motorvej på tværs af det hele, vil miljøet blive ødelagt. Den del af mosevejen, som Otto bor ved, blev i gamle dage af folkeviddet kaldt for Lange Linje, og her, nærmere ind mod Sengeløse, hed den aldrig andet end Strandboulevarden. Her byggede dræningsgraver Poul Thomsen selv sit hus for en menneskealder siden. Inden for i gården, i lag af de små bygninger, er der godt at snakke. Herinde står tiden stille, og de to gamle arbejdskammerater er nok værd at lytte til, når de først kommer i gang. Nå, Otto. Ja. Så sidder vi jo her. Her sidder vi jo godt. Ja. Kan du huske, dengang vi begyndte at lave tør? Ja, det husker jeg. Den tørindustri. Her i Sengeløse, den var jo mægtig. Ja. Men kan du så forestille dig, at dengang, at vi gik og ældte med en form? Ja. Men synes du ikke, det var, når du tænker på i dag? Ja. Hvad så? Ja, men så begyndte jo med, at vi skulle have kasser og hester. Jeg synes du ikke, at det var lidt dumt, dengang vi lavede sådan? Jo, det var det jo, men når der var noget bedre, så gjorde vi det. Men alligevel, når man tænker tilbage på det slæv, ja. Og gå her og med en form. Ja. Ja. Fuldstændig målbevarbejde. Ja, det var fuldstændig målbevarbejde, men... Nej, ikke? Jo, men der var jo forskel på den tør, ja, vi lavede her med form, ja, og så den, og så, ja. Ja, og så den vi lavede med ud på engen, ja. Det blev jo bedre tør, ja, meget bedre. Ja, siger du så?
Ja, kan du huske, hvor meget vi fik for at stå i tørre dengang? For der var vist per tusind. Ja, vi fik halvanden krone. Halvanden krone? Ja, vi fik halvanden krone. Og vi skulle også stå i... Der skulle en rask mand til at skrive i 4.000. Ja, lad os skål en gang. Skål! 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 Skål, ja. For nogle år siden, der drejede Poul Thomsen og mig lige drejede sammen ude på en gård i Ballerup, der kaldes for Torgård. Og i midlertid, så blev det jo dårligt vejr. Og vi kunne ikke, vi havde en 3-4 mand med os, men de kunne ikke, de kunne støje og gro derude. Så måtte Poul og mig, vi måtte jo grave renderen. Og så var det en dag, det blev i herrens snevejr. Røg og føj, brosteren de røg til, og så måtte vi Poul han måtte lægge røverne eller hånd. Og jeg gik og tog det øverste sigt der. Og det passede lige, så der gik frost i den ene røgbald på mig. Og Så da vi var færdige med det, så gik vi til Lederøg og købte vores en fejr, og så en halvplads vin. Og så sagde Poul, at vi skal færre en ramme med har en til. Og så fik vi en fejr og en halvplads vin til. Så gik vi ud over alle moserne. Og jeg gik hjem, og jeg sov, og da jeg vågnede om morgenen, så syntes jeg, at der var noget klødt på den ene røgbald. Så det var jo en skrækkelig historie, den med det her, hudafskrabbe. Ja, for så siger jeg ikke, for du, det kan jeg aldrig bruge. Du skal have doktor. Ja, jeg skal have nogen doktor. Nej, det vil jeg ikke. Så siger hun, ja, hvad skal du køre? Så fuhr hun jo op til sengen og fik fat i sygeplejen. Og så sagde hvad skal vi gøre ved os? Der kunne jo frost i den ene røgbald på. Nå, ja, du, Otto. Skål. Nu skal vi ikke skåle en gang, så. Jo. Nu har vi jo diskuteret noget, ja, som vi plejer. Ja. Så tænker jeg, Monika, kender du ikke en gammel... Skulle vi ikke høre en lille sang? Jo, det kunne jo godt være. Ja. Ja. Kender du en? Ja. Ja, jeg tænkte nu om, så at få den rigtige... På en havebænksal, to gamle og bal, om en fejr dog liv, i vores fattige liv. Vi stil og svæv, vi har tørst i dag, kan jeg arbejde mere, ja, med lykken så ser. Men livet er dejligt, når bare man har det nødvendigste penge, eller men man tager. Bravo, gamle kvind. Bravo. Ja. Sengeløse er stadig en egentlig landsby på godt og ondt. Livet omkring gadekæret har næppe forandret sig væsentligt i de seneste menneskealder. I en stor del af de gamle huse bor stadig gamle sengeløsere, der forstår at give sig ro til arbejdet. Måske fordi de ikke mere kan andet.
Mennesker, som har oplevet hele deres lange liv det samme sted. Man hygger sig. Man kommer hinanden ved. Man ved noget om hinanden. Livsrytmen er næsten den samme, selvom hestevognene er skiftet ud med biler. Familiebrug er ikke kun noget, der har med landbrug at gøre. I Singeløse følger man nok mere med i tidens rørelser end så mange andre steder. Men selv de store verdensbegivenheder griber ikke afgørende ind i tilværelsen. Undtagelsen var måske besættelsestiden, hvor fremmede soldater også kom her. De unge husker det ikke, men de gamle glemmer det aldrig. Derfor rejstes den store sten ved gadekæret. Det var den 9. april, at krigen begyndte i tidlig forårsmorgen i sol og vårfrisk vind. I dagligdagens rytme en tordenlyd brød ind. Det var de sorte fugle, på rov de nu drog frem, og spredte sorg og vemod rundt i de danske hjem. Vi bøjede vort hoved og følte krigens tryk, da afmagtens byrde blev lagt på vor ryg. Jeg bærer mindet fra slægt til slægt, om glædestunden til Danmark givet, om frihed for fjendeås knugende vægt, om fredens forjættende gave til livet. Det var vores tidligere sognefoged, Riels Andersen, der skrev teksten på stenen. Men på snart sagt alle områder har han indskrevet sit navn i sognets historie. Skal vi have landsbyens historie, er det derimod Martin Nielsen på Høje Tostrupvej, vi skal have fat i. Huset her er bygget i 1881. Af min svigerfar, som kaldte sig helt Niels Pedersen, men blev kaldt for Niels Hugger. Og fra det er cirka 83-84, det ved jeg ikke nøjagtigt, blev alle sognerådsmøderne lige beholdt her. Med tømmerhåret kan Martin Nielsen snakke i timer. Men turen i dag går rundt om hele gadekæret, og vi går bagefter for at få et lille glimt af nogle få af de mennesker, vi kender og gerne vil huske. Singeløse har selvfølgelig også unge mennesker og moderne boligområder, men det er med vilje, vi her koncentrerer os om idyllen og det gamle, for det er det, der en dag vil være forsvundet fra os. Goddag, Mark. Goddag, Uge. Hvad? Har du meget kravlet? Nej. Nå, så går du lige med op og sluder lidt. Vi er enig om, han ikke er en tukaf. Nå, det kunne jeg godt tænke. Hun har aldrig været så fravillig med. Du kunne altid snakke lidt om gammel tid. Ja, det kunne da. Det kunne du blive enig om. Hvor langt tilbage i tiden? Ja, ja, det var det, vi ja. Du må jo kunne huske længere end mig. Jeg kan huske længere end dig. Når verdensproblemerne skal løses, er det rarest at komme lidt væk fra trafiklarmen. Og oppe på Bagnehøjgården er der ingenting, der forstyrrer. Hver gård er en vigtig del af landsbyen, men er alligevel, hver for sig, en afgrænset verden med sin egen livsrytme. Så jeg har i fotografi, der hænger inde på væggen, eller jeg har det langs dag. Hvor Bagnehøj her blev bygget op, der stod altid det her gamle håndværker op på taget. Ja, har du det? Ja, det har jeg. Der var mere rum over det alligevel. Ja, så er det mere tid.
Der var ikke lige på røgne i biler, man skal bare sige ja for. Nej, men der var sådan ro over arbejde, som det var ikke så for jer. Ja, der var nok lidt længere arbejdstid, men der var ikke længere i forhold, for det, der var tid at spise og drikke. Ja. Den middag, det var ikke set, skal det. Nej, nej. Selvom Martin bare skal i brusen, er det ingen større omvej at gå hen og sige goddag til Jensine, der, ligesom Hugo, hører til de efterhånden ret få indfødte sengeløsere. Goddag, Martin. Nå, den har du. Et tilbagevendende emne for snakken er den store brand i landsbyen kort før århundredeskiftet. Om du kan huske, hvornår de går og brænder. Nej, Odinsgård kan jeg ikke huske, men Solbakken kan jeg huske. Det kan du huske. For det er der, hvor brusen ligger nu. To gårde, som senere blev flyttet ud, nemlig Solbakken og Odinsgården, foruden 7 mindre huse, nedbrændte her i området mellem Jensines hus, Brugsforeningen og Langeagergården. Rasmussen siger farvel og tak, og er der mon ikke flere kunder på vej? Selvom man ser hinanden næsten daglig, er det god gammel skik i Sengeløse at give hinanden hånden. Og man kan ikke gå forbi Holger Nielsens hus, uden at man må standse op og beundre hans blomster. Der hvor Ida Bergmann nu bor, der er den første brugsforening startet i 1887. Martin Nielsen går gerne nord om kirken, og forbi, hvor den gamle præstegård lå. Der er intet tilbage af den virkelige gamle præstegård. Der er intet, det er brændt. Og jeg har selv været præstegårdsforpagter fra 1. april 28 til 1. april 57. Det vil sige 29 år. Og det var de 29 år for mig, kan jeg se nu. For havde jeg dengang holdt op, og købt med en ejendom, har jeg været betydeligt bedre stille, end jeg er i dag. Og jeg så har været lykkeligere, det er så noget andet. Blandt de mange, der har lagt hele deres livsgerning i Sengeløse, er frøken Jørgensen. Og jeg rejste ud til Sengeløse i februar 1919 for at se på embedet. Og jeg syntes dengang, at Sengeløse var meget underligt bortgemt sted. Alting var så gammeldags. Der var en gammel præstegård, og en gammel, meget gammel skole var der jo. Her, hvor Købmann Jensen havde sin forretning der, var min skolestue. Et lavloftet, mørkt rum. Så var der min lejlighed med 2 værelser og køkken og opgang til loftet. Så var kommet senere lærerens lejlighed, førstelærerens lejlighed, og så førstelærerens skolestue i den anden ende, og der ved gavlen. Der kom så legepladsen, og en ret stor legeplads, hvor kirkemuren ligesom lå i baggrunden. Og der legede så de store børn. Her ligger så centralskolen, der blev bygget i 1925 med 4 klasseværelser og lærerboliger. Senere kom så gymnastiksal, skolekøkken og sovnårskontor. For man havde jo mange morsomme episoder med børnene, blandt andet når de spurgte, om jeg havde været med ved Københavns belejring, om jeg var med dengang, da Carl Gustav kom og belejrede København.
Det er mærkeligt at se den forandring, der er sket fra 1919 til dato. Men jeg var jo glad for arbejdet, og jeg tror, jeg tør sige, at jeg aldrig har været ked af at gå ned i skolestuen til børnene om morgenen. For når jeg kom derned og så alle de mange barneøjne, så synes jeg, at de krævede noget af mig. Og så glemte man sådan sine små fortrædeligheder. I skolens vestfløj var det gamle kommunekontor, hvor to tidligere og nuværende sognerådsformand, borgmester, her har sat hinanden stævne for at drøfte forskellen på at være regeringschef i Sengeløse i 1925 og i 1972. Hvor meget var det egentlig budgettet var på i år, Giversen? Det løber jo op efterhånden. Ja. Det budget, som vi har lagt for det kommende år, det er på godt 5,5 millioner kroner. Det er betydeligt mere end de budgetter, du arbejder med, Otto Pedersen. Ja. Synes du, vi bruger for mange penge? Ja, jeg synes, det er lidt mange penge. Vi er jo ikke så stor en kommune. Men tiden den kræver mere, end det har været før. Det ser man med de store kommuner. De har jo bade og sportshal og sådan noget. Så der er vel ikke noget at sige til, at det koster noget vej. Hvor langt har budgettet været ned i din tid, Otto Pedersen? Ja, først i 30, der var vi nede på 70.000-20.000. Så det er lidt forskel på dengang og så nu. Kommunens rådhus er nu flyttet længere ud af Værsbyvej. Jeg vil gerne byde velkommen til dette møde, og som første punkt på dagsordenen, der vil vi gerne bede formanden for byggeudvalget give en lille redegørelse med hensyn til, hvilken stad vores plejehjem står på i øjeblikket. Kælderpartiet i hovedfløjen er færdig, og gulvet er støbt. Østfløjen er klar til at få elementer. De ville komme den 15. august. Vi vil afslutte budgettet i det sociale udvalg. Kan du sige mig, hvornår vi kan tage plejehjemmet i brug? Plejehjemmet er nået færdigt 1. juni 1973. Men vi må forvente, at der vil gå cirka 2 måneder med monteringen. Så før 1. august kan vi ikke modtage det første patient. Men Giversen, hvad med det gamle landsbymiljø? Ja, der kan jeg jo sige, at jeg tror, at Sengeløse Kommune egentlig har været heldig med udviklingen, dels både i Vridsløse Magle og Sengeløse, i det, de nye bebyggelser jo er blevet lagt således, at de er ligger i en kreds omkring det gamle bestående. Så har jeg den opfattelse af en landsby, som sådan ikke skal være et museum, men er altså et sted, hvor både nyt og gammelt kan mødes og sammenfattes i en helhed. Og det tror jeg, man kan sige, at Sengeløse måske med nogle få undtagelser nær har været så heldige at få gennemført også i den gamle landsby. Da man taler om bevarelsen af det gamle miljø i landsbysamfundet, så kommer vi til at appellere til de beboere, som beboer disse områder, at de er varsomme og skånsomme i restaureringen, at de får gjort noget, som egentlig falder sammen med det, som tiden til har været, så det kan bevares så langt som muligt. Der er mange gamle huse, som er værd at bevare, som for eksempel Frederiksholm herude på Hovmarken. Men nogen får blot lov til at forfalde. Fra Sengeløse springer vi til Værsby, yderst mod sognets vestgrænse. Neden for det gamle hus her lå i sin tid det vadested, det vad, der gav byen navn.
står livet stille i Sengeløse, er der om muligt endnu fredeligere her. Bortset naturligvis fra alle de forbandede biler. Signe besøger Christen Nielsens. Ikke bare for at hente æg og redde eftermiddagskaffen, men også for at få en snak med Christen Nielsens mor, Maren Nielsen. Maren Nielsen er den ældste kvinde i sognet. Hvor gammel er du? Jeg bliver 93 den 4. oktober. Er du den ældste i sognet af kvinder? Jeg må ikke. Men nu er det jo snart langt siden, at han gik bort, og jeg siger her endnu. Når man har boet og virket over 70 år det samme sted, så har det ikke længere nogen mening at drøfte betydningen af, om man er indfødt eller tilflytter. Maren Nielsen kom hertil fra Jylland i 1899, da hun kun var 20 år. Nu sidder hun som stammor til en stor og livsglad familie. Fra Maren Nielsen går vi op til hovederne for at få et glimt af sognets ældste mand. Ole Hansen. Ole Hansen er 96 år. Han var i en periode før 2. verdenskrig en af sognets første egentlige kommunesekretærer. I sine unge dage arbejdede Ole Hansen på Vasbygården, den der nu hedder Åsholm. For en 14 timers arbejdsdag fik han 3 kroner om dagen, og der var mange om arbejdet på den store gård. Men tiderne har ændret sig. Proprietæren må nu selv sidde på traktoren, hvis arbejdet skal overkommes. Livet på en stor gård vil altid have sin særlige charme. Og selvom fruen selv må være med til at passe dyrene, er det på en solskinsdag svært at beklage hende. Uden for Åsholm går vejen til Tostholm, hvordan det nu end skal staves. Vi tager derud for at hilse på en enkelt gammel hædersmand, Axel Nielsen, der gennem et langt liv fik sengeløserne til at løbe og springe efter sin fløjte. Han praktiserede tesen om en sund sjæl i et sundt legeme, og han er stadig en rank person i både krop og sind. Dernede langs de levende hegn går ikke bare sognegrænsen, men også amtsgrænsen til Roskilde. Tostholm er en enklave for sig selv, og der er smukt herude. Måske det mest naturskønne landbrugsjord i sognet. Toppunktet af idyllen er dog Vridsløse Magle i den modsatte ende af sognet. Her bor de aktive søstre Christoffersen, og her bor Anna Skrædders på 90.
for det slipper I ikke. Schwartz kom til byen for en menneskealder siden, og insisterer på, at vi skal følge med ham på en lille tur. Når vi altså har fået sagt goddag til Laurits. Ja. Vi hernede i Vridsløsmarvel, vi har jo altid blevet kaldt sådan lidt originale. Især af sengløserne. Og så kan man jo spørge, hvem der er originale. Lav Jens. Nå. Ja, nu skal der selvfølgelig siges goddag igen, men det er egentlig ikke gartner Jens, vi er gået herop for at se på, selvom jo der både han og hans kone er pæne mennesker. Må jeg give dig en serut? Nej, Schwartz vil vise os en sten, der minder om den største berømthed, der har været knyttet til sognet nogensinde, nemlig Ole Rømer. Ja, der står den. Den er øvrigt stor. Kan vi prøve at læse, hvad der står på den? Omtrent 150 meter nord for denne sten lod Ole Rømer i året 1704 bygge Observatorium Tusculanum. Ja, vi kan jo prøve at gå op og se, om vi kan finde, hvor det har ligget. Og nu må man jo ikke tænke sig et observatorium med kuppel og kæmpe kikkerter, der svinger og alt det der. Nej, det var som ganske simpelt et træskur, og det har været åbent for oven, eller der har været en slise i taget. Ja, det må være her. Nu er det jo ikke sådan, at det er lokalerne, der bestemmer arbejdets kvalitet. For det var kvalitet, det Ole Rømer lavede der. Han op, der er jo lysets hastighed. Det var noget, der senere er blevet overordentligt vigtigt. En gang troede folk, at Ole Rømer havde kigget stjerner, som de sagde, fra højen på den anden side af vejen. Men det er altså ikke rigtigt. Udsigten heroppefra er dog upåklagelig. Om sognet er kønnest ved forårstid, eller som her i høsten, når de store maskiner arbejder på højtryk på herregårdsmarken, for at få kornet i hus, kan jo diskuteres. Men mere vigtigt for os er det nok, om her også i fremtiden vil være plads til at dyrke jorden. Selvom det også har sine ærgelser. Om det er det store landbrug, eller om det er det lille jordbrug med de mere primitive arbejdsmetoder, så repræsenterer det en livsform, som vi nødigt vil undvære. Motorveje, store industri, forstadsbebyggelser til København. Det frister ikke, og man kan blive skræmt, når man ser, hvordan højhusene er begyndt at omringe os. Så tæt ved København skal jorden selvfølgelig udnyttes intensivt, og mange bøndergårde er blevet til gartnerier. Det er ikke uden grund, at egnen har fået tilnavnet Københavns nye Amager. Men selvom man ikke er bundet i gammeldags forstand, selvom man dyrker blomster som Evald Christoffersen, eller tomater som Helge Christensen, og selvom man ikke er indfødt, så kan man lige helhjertet være sengeløser. Se, noget af det, som for mig har været det værdifulde ved at bo i sengeløse, det er det sognefællesskab, som jeg tror har været stærkere her end de allerfleste andre steder. Det er ligesom det gamle landsbyfællesskab, at det har fået lykke til at følge med ned igennem tiderne. Og det er altså det, vi må sige farvel til, nu når storkommunen kommer. Så tror jeg, det
det bliver vores opgave at finde sammen i andre fællesskaber, kulturelle ting, skole, aftenskole, komediespil og hvad man vil nævne. Men hver generation må jo skabe sig sin tid. Vi kan ikke leve af en arv alene. Men jeg tror på, at vores gamle historiske arv, at den kan hjælpe os til at skabe en værdifuld tilværelse, også i en ny tid. Dagen er slut. Werner er på vej for at ringe solen ned. Hvordan den nye tid end bliver, kan vi kun tage en dag ad gangen. Men hver især har vi et ansvar for sengeløses fremtid.